På Kulturnatten, som afholdes i dag, sker en markant milepæl i Koldings historie. Det er dagen, hvor Museum Kolding åbner portene ind til Staldgården for besøgende med hele to udstillinger. Den ene er Sydfløjens Gestapo-celle 2 fra krigens tid, som det tidligere har været muligt at besøge, men nu fremstår i en noget anderledes formidlingsudgave, end da man senest kunne se cellen i 2020. Udover det så udstiller eleverne fra Designskolen i Kolding nogle afsluttende projekter, som man kan se over i den anden fløj. Nu tror jeg, at klokken blev 15, og jeg vil gerne byde jer alle sammen rigtig mange gange velkommen heroppe i Staldgården. Det er en drøm, der starter her i dag. Den har nu været i gang i en 8 måneders tid, men det er virkelig med meget, meget stor fornøjelse, at vi nu endelig kan slå dørene op for to helt spektakulære tiltag heroppe i Staldgården, som peger ud mod fremtiden og har fat i fortiden i et stærkt lokalhistorisk greb. Vi åbner to udstillinger i dag. Vi åbner indgang til et mørkt kapitel i verdenshistorien, 2. verdenskrig, celle 2, som det sted, man kan sige, som mange skæbner har krydset, og som har trukket tunge og stærke spor helt op til vores egen tid. Det var museumsdirektør Rune Lundberg fra Museum Kolding, der bød velkommen til en spændende eftermiddag på Staldgården. Og den omtalte celle vender vi tilbage til. Først skal vi have løsnet det flotte røde bånd. Det vi gør her i dag, det er, at vi for første gang åbner Staldgården op for publikum med to udstillinger. Den ene, det er en udstilling, som bærer fortællingen om Staldgården, et særligt mørkt kapitel i verdenshistorien, hvor vi kan fortælle lokalhistorie med et blik ud i verden ved at åbne dørene til celle 2, som er den eneste bevarede Gestapo-celle, der er tilbage i Danmark. Det gør vi med en dramatisering, tre forestillinger eller fortællinger, hvor vi kommer helt tæt på de skæbner, som har passeret revy her i Staldgården. Det er ikke uden grund, og det vil man også opleve, når man går ind, at man har givet Staldgården til navnet Helvedes Forgård. Så det er en alvorlig historie, den del af kapitlet. Og så er det det første skridt i, man kan sige, en satsning omkring 2. verdenskrig, som en vigtig reminder til os, også den tid, vi lever i dag, hvor celle 2 er jo en stedbunden, den bevæger sig ingen steder. Men vi har så forsøgt også at skulle bygge bro ud i byrummet, så snart kommer der en digital byguide, kan man sige, hvor vi dykker ned både i arkivmateriale, har AR-elementer, fortæller, som folder hele den her 2. verdenskrig-fortælling ud i det kollegienske byrum, så man kan opleve ting også, hvor de skete. Og endelig så forventer vi snart også ind i det nye år at kunne åbne en egentlig udstilling om 2. verdenskrig, også her i Staldgården. Så det er altså en fortælling, som får lov at vokse og blive stedbundet forankret med et blik ud i verden. Den anden udstilling er også en udstilling, som vi er meget, meget stolte af, fordi den er udtryk for et samarbejde mellem Museum Kolding og Designskole Kolding. Vi bygger videre på nogle traditioner. Vi tager fat i hele DNA'et i Kolding, altså Kolding som kultur- og designby, og styrker det samarbejde. Museum Kolding har en ambition om at opdyrke profilen omkring den tætte sammenhæng mellem kulturhistorie, håndværk og design. Og design er ikke kun historisk, det er tværtimod noget, der peger ind i fremtiden. Og det er den udstilling, hvor 100 afgængere, både bachelorer og kandidater, viser deres afgangsprojekter under den samlede titel Transform, som på mange måder er udtryk både for den tid, vi både som institutioner, designskole, henholdsvis Museum Kolding befinder os i, men også den transformation, som designfaget som sådan befinder sig i. Det glæder vi os også rigtig meget til at kunne byde indenfor. Og så er det jo første gang, kan man sige, at publikum får mulighed for at komme inden for dørene som offentligt rum i Staldgården også. Så det i sig selv er også, de kalder på at blive, brugt. Så første skridt i, hvad der kan blive forhåbentligvis eller medvirke til at være et lokalhistorisk kraftcenter her i Kolding. To nye udstillinger blev altså åbnet op her i dag hos Staldgården i Kolding. Det var Museum Kolding, der havde et lille arrangement med en rød snor, der ikke blev klippet, men mere bundet op.
Og så var der ellers fri adgang til at komme ind og se en udstilling, som designeleverne fra Design Kolding altså har lavet. Den hedder Transform. Og udover det også den meget berygtede celle, Gestapo celle 2, som vi altså var et hold inde og kigge på. Der var forskellige informationer om den tid, der engang var i 1940'erne, og det er virkelig spændende at komme ind og se den. Så mangler du at komme ud og kigge på noget kultur her i Kolding, så er der altså rig mulighed for det.